Vi kan lige stjæle noget, vi skal hente til aften, ikke? Jo, okay. Okay, vi deler også, ikke? Ja, vi deler også. Ja, og så går vi ind. Cool. Skynd dig. Tempo 7. 2 sommerspis. Hvad tog du? 2 svinder faktisk, og 2 elephant. Super. Okay, jeg tager lige noget stærkt til aften. Okay. Super. Vent her. Johnny kommer med at gøre her. Ja, bare til. Ja, det var godt. Ja, vi kan lige tage noget, ikke? Vi skal lige have noget til festen. Ham. Der står blandt andet dygtigere undervisere og jobfokuserede gruppearbejde og udviklingsaftale med universiteterne og regeringen præsenteres i dag. Aftalen skal over de kommende 3 år gøre de videregående uddannelser bedre. Stop, dreng. Vent. Hvad er det, jeg har der? Skal I lige betale for det engang? Jeg tror lige, jeg ringer op til politiet engang. Kom lige ved engang. På Aarhus Universitet vil de sætte ind mere arbejde på campus med